Hej, jeg hedder Sigurd Barrett, og jeg vil gerne sige tusind tak for den store ære, det er at være blevet månedens forfatter hos Bogreolen. Jeg er glad for, meget glad for endda, at I kan lide mine bøger. Jeg har også gjort mig meget umage med at skrive dem, både Kongerækken og Danmarks historie og Nordiske Guder og Græske Guder og den sidste nye, jeg lige har skrevet om H.C. Andersen. Det er fantastisk at fortælle de gode historier videre og blive endelig ved med at gøre det også. Tak for den store anerkendelse. Jeg er virkelig rørt og glad. Tak for at være blevet månedens forfatter hos Bogreolen.